Procedurer for fejl på bil til limousinechauffører hos Eurolimousine. 1. Sikkerhed først. Hvis du er kommet til skade, er det vigtigste, at du har det godt. Ring derfor først til 112 og derefter til kørelederen. 2. Alvorlig ulykke. Ved en alvorlig ulykke skal du trykke på SOS-knappen i bilen for at komme i kontakt med vagtcentralen. 3. Punktering. Ved punktering, brug Mercedes Me-knappen for assistance. 4. Oplysninger ved hjælp. Når du søger assistance, oplys altid firmanavn, som er gruppen med CVR-nummer 42.899.526. 5. Kontaktperson hos Mercedes. I tilfælde af behov for kontakt med Mercedes, referer til Adam Hussian som kontaktperson. 6. Personlige og biloplysninger. Oplys dit telefonnummer og bilens nummerplade, samt den eksakte placering, så vejhjælpen kan kontakte dig og finde frem til dig. 7. Bugsering af bilen. Hvis bilen skal bugseres, kontakt da kørselslederen. 8. Kommunikation med teamet. Husk at informere i chaufførgruppen, så dine ture kan blive omfordelt. 9. Håndtering af kunder. Hvis der er kunder i bilen under en fejlsituation, kontakt kørselslederen for at arrangere en ny bil til kunden. 10. Ulykke med anden part. Ved en ulykke med en anden part, tag billeder af skadestedet, begge biler, modpartens kørekort og eventuel erkendelse af fejlen. Brug gerne timestamp-appen for at sikre dokumentation med tid og dato. Det er vigtigt, at disse procedurer følges nøje for at sikre både din og passagerernes sikkerhed samt for at opretholde en professionel og effektiv service.